om du står der eller der, så drejer den bare rundt. Det sker der ikke en hel masse ved. Hvorfor tror du, det var herude midt i det hele, at du skulle gøre det? Ja. Vi kan ikke komme ind, så du har lært at rulle. Jeg sidder fint her. Men som jeg viste jer derude, hvis man ikke kompenserer, så svinger den. Det er dejligt varmt. Det er bare rundt. Hvad gjorde du der? Der er det, du skal sætte bladet i, rotere det, så det kommer i neutral position. Og så fører det baglæns gennem vandet, mens du trykker lidt ned. Jeg vil ikke håbe, I har noget i skat, for I kommer ikke ind for det. Nu vil jeg anbefale, at du bliver ved med at svinge. Så det kommer du ud foran de både der. Jeg tror, vi er nødt til at omdøbe den til Snorretop. Så skal du... Ja. Vin. Eller hvad? Stakkels mand bagved aner ikke, hvad han skal gøre. Han er i vej med det, ikke? Sorry. Det er det, jeg skulle da glad for, at jeg sagde meget. Ej, han står og griner derovre. Ikke, han kan finde ud af det, men han kan godt sige, at du ikke kan. Sådan en båd der, den er sandsynligvis godkendt til 4 passagerer. Ja, 10-11. Vil du have den her båd ind, eller gå lål ind? Skal jeg trille den ind?